Lille Melvin, han skal lige have et manchi, vi starter her. Han skal lige have et kraftfuld. Du er så sulten, du er så sulten. Ja, det har vi her, det har vi her. Du er så sulten. Ja, er du klar? Er du klar? Manchi. Og det her til det rigtige manchi. Og det her til det forkerte manchi. Det gør vi ikke sådan noget. Det gør vi ikke sådan noget. Nej. Sådan der. Nogle gange du er en lille smule nervøs, så jeg har købt en stressbold til ham, til han kan slappe lidt af. Skal du have din bold? Skal du have din bold? Du vil gerne have din bold? Ja, den har vi her. Ja, skal du have. Du vil gerne have. Kan du hen? Du er klar. Er du klar? Og nu, abort! Den har rundt hver gang. Så det vi gør nu her. Nu tager vi lille Melvin, og så sætter vi ham i en dyb trance. Vi hypnotiserer ham simpelthen ved at kigge ham dybt i øjnene, og få ham til at slappe af i hele kroppen og siger manchi. Og så var det fuldstændig. Mens han er i trance, der min stemme på. Påvirk sit underbevidsthedsvæsen. Melvin? Det med undskyld, han er blevet rigtig svær at hypnotisere, efter han mistede ben i sine øjne. Ja, det var en forfærdelig tørtrumleulykke. Han kolliderede med 2 min underhylder i et sving. Og det var fart, det var skyld i det. Det var sådan en bremsespor. Der findes heldigvis flere forskellige former for hypnose. Der findes også lyninduktion. Der tager man 2 fingre placeret bag ved øret og laver små kredsenbevægelser. Når man så kan mærke, at det er lige før han falder i søvn. Giv mig ham til en dask. Melvin er nu fuldstændig afslappet i hele kroppen. Jeg kan nu påvirke sit underbevidsthed, og jeg kan få ham til at putte og kommando. Det man gør, man lister sig hen til ham, og så lægger man ham i venstre hånd uden at vække ham. Og så frilægger man et prut kanal. Og så tager man stille og roligt. Og dør sit øjenbryn af. Så tager man min patenterede prutdetektor. Den holder man foran i munden. Og så udløser man et prut. Prut og kommando. Tak skal du have.